Ja, velkommen til. Mit navn er Karl Andersen. Formålet med den video er at introducere Windows-brugere til et enkelt og alternativt operationssystem, og for at vise dig, hvor let det kan være at bruge Linux. Hvis du kommer fra Windows-verdenen, er du vant til, at du kun har én mulighed for en brugergrænseflade på desktopen. Sådan er ikke i Linux-verdenen. I Linux er de mest populære brugergrænseflader KDE, GNOME, Mate, Cinnamon, Unity, LXDE og XFCE. Linux Lite bruger XFCE. Det er et letvægts skrivebordsmiljø til Unix-lignende styresystemer. Det er hurtigt og bruger kun få systemressourcer, men er stadig visuelt tiltrækkende og brugervenligt. Linux Lite er en fantastisk mulighed for at genopleve din gamle bærbare eller stationære, som har nogle år på banen. Så hvis du har en gammel XP eller Vista-maskine med lidt RAM, vil det være en oplagt mulighed for at få afprøve Linux. Hvis du bruger Windows 7, kan du lægge ved siden af Windows 7 og så vælge at boote ind i Windows 7 eller Linux ved opstarten af maskinen. Hvis du bruger Linux i forvejen, og din maskine har meget lidt RAM, ja, så er det også en oplagt mulighed for at vælge Linux Lite, da det ikke kræver ret meget RAM at køre tunge programmer såsom LibreOffice eller behandling af store grafikfiler. Der ligger det omkring 330 MB RAM, så hvis din maskine har installeret 512 MB RAM, ja, så er der jo stadigvæk overskud RAM. Jeg bruger selv Linux Lite på min laptop. Jeg har installeret Linux Lite for en ven på vedkommendes gamle maskine, der var 11 år gammel, med en 800 MHz processor og 512 MB RAM, og den kom til at køre meget hurtigere end XP, der var installeret på maskinen. Desktopen du ser nu er ikke Linux Lite, det er Linux Mint Cinnamon version 17.1, og den kræver minimum 4 MB RAM for at køre nogenlunde. Jeg har 16 MB RAM på maskinen, så der er ingen problem med at køre tunge programmer på maskinen. En god idé er at undersøge inden installationen, om din maskine har et ATI, AMD eller NVIDIA grafikkort. Der er mulighed for at installere dette senere efter installationen. Der er godt nok open source driver i Linux til disse grafikkort, men hvis du skal bruge 3D-programmer i Linux, er en god idé at installere disse proprietære driver, så programmerne kommer til at køre optimalt. Du kan finde ud af, om du har sådan en grafik på din maskine i kontrolcentret i Windows. Jamen, så er vi sådan set klar til at hente Linux Lite. Vi åbner lige browseren her og indtaster Linux Lite. Der har vi den så. Vælger downloads. Og her kan du så se, at Linux Lite kræver mindst en 700 MHz processor og 512 MB RAM og 5 GB til installationen af Linux Lite, men jeg vil anbefale, at du afsætter 15 GB, da der nok skal installeres noget ekstra. Skærmen skal have en opløsning på mindst 1024 x 768 pixels, og så selvfølgelig et DVD-drev, den kan boote op på. Her kan vi så se, at du kan vælge mellem 32 eller 64 bit. Du skal så lige finde ud af, hvilken maskine din har kører med, om det er 32 eller 64 bit. Jamen, du vælger enten her 64 bit eller 32 bit og downloader den. Så skal vi jo lige have brændt Linux og ISO-filen der, når du har hentet den. Vi åbner lige en nyt faneblad, eller lige google her, og skriver XP Burner. Den kommer allerede herop. Nu kender jeg ikke så meget til Windows-verdenen. Jeg var desværre nødt til, kan man sige, i 6 år at have Windows ved siden af Linux, da jeg var kasserer i en forening, som havde et regnskabsprogram, jeg var nødt til at bruge i Windows. Men det var også det eneste, jeg brugte Windows til. Altså jeg har brugt Linux i 16 år. Men du kan se, at
XP-bønder, der kan til Windows 2000 XP, 2003 server, Vista 2008, Windows 7, Windows 8, 32 og 64 bit. Så når du har installeret den XP-bønder og brændt ISO-filen ned på, så er vi sådan set klar til at kan installere Linux Lite. Du putter så den brændte ISO-fil på DVD ned i dit DVD-drev og genstarter din maskine. De fleste maskiner, de starter jo så op på DVD-drevet. Hvis den ikke gør det, så må du ind i BIOS og stille den op, så den starter op på DVD-drevet. Det kan være lidt forskelligt. Normalt kan du se det, hvilken, om det er F1, F2 eller hvad nu, eller delete-knap, du skal trykke på for at komme ind i BIOS. Men når du så er klar, jamen så er vi også klar til at gå i gang med installationen af Linux Lite. Ja, så booter vi så op på DVD'en. Ja, så er vi så inde i Linux Lite på Lite DVD'en. Der kommer så lige en velkomstskærm op. Der kan du jo så læse lidt, hvis du har lyst. Men vi går straks i gang med at installere. Vi lukker lige den her. Og så dobbeltklikker vi på Install Linux Lite. Vi vælger selvfølgelig dansk. Trykker på fortsæt. Så står der her, at du skal mindst have 5,7 GB plads på drevet. Og så skal du være indsluttet til nettet. Og der er flueben ved begge to, så det skulle være i orden. Jeg har så valgt en 17 GB. Så står der her en opdatering, mens der installeres. Den vælger vi ikke, fordi det kan samtidig gå galt. Men installere tredjepartsprogrammer, den vælger jeg. Tryk herefter på fortsæt. Nu siger vi jo, at det er en gammel XP-maskine, så vi vil slet hele harddisken installere. De andre her to med kryptering, og det vil jeg slet ikke komme ind på, når man nybegynder. Noget andet, der kan man så også oprette partitioner. Nå, det skal vi så heller ikke gøre. Og så står der, vi kan tage backup, men det her, det er jo slet det hele, så den viser vi døren så vis igen. Hvis nu at du havde bootet op, og du ville have installeret siden Windows 7, så var der også kommet en mulighed mere op, hvor du kunne vælge det. Men det er der så ikke her, for det er en tom virtual maskine. Jeg trykker nu på installere. Ja, og den har jeg så selv fundet ud af, at vi er i tidszonen København. Og derefter trykker jeg på fortsæt. Her har vi så tastaturletter. Over venstre så vælger vi dansk. Og over i højre vælger vi dansk slå døde taster fra. Derefter trykker vi på fortsæt. Så skal vi have dit fulde navn. Og der må du ikke indtaste noget med E, Y eller Å. Navnet på en computer kan du så selv vælge. Her er den så valgt Carl VirtualBox. Hvis du navn på en computer, så kan du jo tilgå den via netværket på dit hjemmenetværk, hvis du har lyst. Brugernavn, det har du så også valgt. Det er med småt. Det skal det være.
Og så vælger vi et adgangskode, så svært som muligt, men du skal kunne huske den, så skal vi lige gentaste kodeordet. Og den fortæller, at det er en god afgangskode, og der er sat kryds på, og de er altså ens. Så vælger vi kræv min adgangskode for at logge ind. Det er faktisk en god idé, så du ikke glemmer adgangskoden. Det skal du bruge blandt andet, når du skal installere programmer. Og jeg vil heller ikke kryptere min hjemmemappe, eller logge ind automatisk. Vi vælger som sagt adgangskode. Derefter trykker på fortsæt. Så begynder den så at kopiere filer over på harddisken. Du kan se, at det her, det står så ikke på dansk endnu. Jeg har kontaktet udvikleren af Linux Lite, så vi kan komme til at få oversat til dansk. Jeg har oversat mig gennem tid computerprogrammer, så jeg håber inden for den nærmeste fremtid, at jeg får mulighed for det. Så installationen fuldstændig er plus nogle specifikke programmer i Linux Lite, der kan blive oversat til dansk. Jeg kan se, nu er den næsten færdig med at kopiere filer over på harddisken. Og du kan se, der følger Steam med til spil fra starten af. Hvis du vil spille på nettet med de forskellige spil. Ja, så er der også den der Win, som du kan bruge. Firefox er standardbrowser og til e-mail, for andre e-mail, og du kan også installere Dropbox og Chrome browseren. Installerer den så selve systemet på harddisken. Indstiller tidszone, opretter bruger og fjerner nogle unødvendige programmer og indlæser forskellige moduler og indstiller hardware. Ja, det er det første, vi skal, når vi har installeret genstart. Det installerer opdateringer. Så indlæser den opstartlæseren, der kan vælge, hvis du har Windows 7, så kan du vælge mellem Windows 7 og Linux. Så har vi installeret. Så kan du vælge, om du vil fortsætte på dig DVD'en, eller du vil genstarte. Vi genstarter nu. Og så i den næste video vil jeg fortælle lidt om videre opsætning af Linux Lite og installation af ekstra programmer. Men nu genstarter vi.